nu er vi derhjemme. Vi er i gang med at lave morgenmad. Hvad? Jeg filmer. Nej, det der. Okay, nu, du skal ikke filme mig. Jo, hold da op med det, selvfølgelig. Jeg skal ikke være med det der. Det har jeg sagt til dig. Hvor mange gange skal jeg sige det? Jeg har fået besked på, at jeg skal filme. Hvem har givet dig besked på det? Det har ålen. Det er mit arbejde, Thomas. Dit arbejde? Ja, det er mit arbejde. Arbejde noget med, men du skal også tjene nogle penge. Hvad var det lige, du ikke kunne det? Nå, nej. Du kunne ikke være med til skole hjemsamtalen over på Jakobs skole, vel? Nå, fordi jeg skal tjene nogle penge, så vi kan give vores børn. Det er sgu da det samme, jeg gør. Lad nu være med at filme. Nej, jeg vil ikke. Hold da op. Vi venter på Laura. Og Julia er stadig stum. Så. Super fedt. Jeg er done. Thomas er ude. Jeg har smidt ham ud. Hvad for noget? Det var lige præcis det, du sagde. Mm. Vi har to børn sammen med os. Ja, vi har to børn sammen. Ja, ja. Men hvem er det, der står med al lorten? Ja. Det er mig. Au! Lad mig være! Julie, slap lige af. Laura, ja, jeg ved det godt. Det er lidt drastisk måske, synes jeg, på en eller anden måde. Fordi I har to børn sammen. Ja, men fordi, det var jer, der sagde, at jeg skulle sige frem. Jeg skal nok sige det. Det var jer, der sagde, at jeg skulle sige frem. Kontrakt, fucking brød, Laura. Du får mig til at råbe på det. Ja, prøv at... Ej, hvor irriterende nu. Prøv at høre. Laura, vi har lige haft med målen, og han har lige sagt for et par dage siden, at vi har brug for at have vores mænd på kanalen, Laura. Hold så op! Det er også lidt irriterende, Julie, det der. Så tal dog! Han er sur i 2 minutter, det ved jeg også godt. Altså, prøv at høre, jeg ringer til ham senere. Mm. Det er noget med at sige hertil og ikke længere, jeg er herre i eget hus. Den har vi været med på nu. Laura, du får fucking styr på det med Thomas. Ja! Nu stopper! Julie, jeg ved godt, du skal på silent retreat. Jeg ved godt, det er vigtigt. Der er læseprøve. Kunne vi sige, at de næste 2 timer, der må du gerne snakke? Seriøst, Laura? Hvad fuck har du tænkt på? Skal Nicolas Bro sidde på den her? Det er 8-årigs teaterrum. Hvorfor er de ikke kommet? Har du sendt den rigtige adresse? Eller? Ja, jeg har sendt den rigtige adresse. Jeg har sendt den rigtige adresse, og jeg har sendt det rigtige tidspunkt. Jeg er ikke sendt til Taftrup, fordi det skulle Niel gøre. Ej, Laura, det er så vildt. Nej! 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 Hold kæft. Ja. Hej. 8-1. Jeg fik det ene mål. Nå, kom med. Hej, hvor er det godt at se jer. Hej, Julie. Hej. Hej, hej, godt at se jer. Nej, blomster. Ej, hvor er du sød. Jeg har fået som Nicolas. Ja, jeg skulle have blomster med til jer også. Jeg tænkte, om vi ikke bare skulle gå i gang. Vi vil være her. Det er fordi, jeg skal videre til skolehjemssamtale, og så... Taftrup, er han? Han er på vej, eller... Men jeg tror bare, han skrev, at det var rigtig fint, vi bare gik i gang. Sæt jer endelig, så jeg kan lige lukke døren. Præferencer på, hvor de vil sidde? Så sidder jeg her. Og Troels filmer det jo selvfølgelig, fordi det er jo ligesom bare... Og jeg tænker, vi bare tager det fra en ende af. I er jo ikke så meget med lige i starten, for der har vi jo lige noget i kørescenen. Ja. Kan vi ikke starte med den scene, hvor vi mødes? Nå, hvor I to mødes? Ja, mig og Bodil. Ja. Nå, så altså lige tag kunne, den der købmandsscene. Ja. Det ville jo egentlig være meget... praktisk lige at få styr på os i butikken. Ja. Hvor er disken? Hvor kommer han ind? Vi kan jo bare rejse os og tage den fra bladet. Altså, vi behøver ikke sidde sådan og... Jeg synes bare, vi skal gøre det, som I synes er fedt. Så det, der sker i scenen, er jo, at du ankommer til købmandsforretningen, får købt din pakke... margarine. Din pakke margarine, og får fortalt... Og advar. Ja, pigerne er kommet, hedder det rigtigt, ikke? Pigerne er kommet. Jeg er klar. Yes. Ding dong. Men det er mærkeligt. Jeg har ikke forestillet mig, at døren er der. Nej. Nå, det var bare, fordi der var en dør der. Det er bare, fordi der var rigtig en dør der, så tænkte jeg... Nej, jeg forestiller mig, at du kommer ind fra siden, fordi så kan jeg være i gang. I forbindelse med de der forskellige locations, vi har kigget på. Ja, vi gør det bare igen. Ja. Vi gør det bare igen. Må du være, jeg kommer fra hjørnet, og så går jeg helt ind i den rigtige dør her. Så kan jeg måske klar til prøve. Jeg siger klar. Apparat. Ja. Klar til prøve. Ja. Så har jeg lige noget at løbe. Okay. Ja. Klar til prøve. Apparat kører. Og værsgod. Ding dong. Goddag. Jeg skal... Men herude af gaden, ikke? Jo, gaden er derude. Jeg tror, det vigtigste nu for er bare, at vi lige får... Fordi så er det jo heller ikke en større scene. Ja. Så vi bare lige kommer ind. Okay, du får taget din vare på sagt replikken. Prøv klar. Apparat. Apparat kører. Og værsgo. Ding dong. Hvorfor kigger du op? Det er jo... Men er der ikke bare over det hele, eller hvad? Eller?
Nå, jeg ved nej, jeg forestiller mig, at du går herhen, hvor du leder. Hvad du skal købe? Margarine skal jeg købe. Ja. Margarine? Det er bare en kort scene lige ind, ja. For taget din vare, og så... Du har ligesom en replik, ja. Der er, at pigerne er kommet. Jeg forestiller mig, at der er en kommode, eller et varesortiment her, ikke? Måske, at Niel, vil du lige bare være kommode hurtigt? Ja. Er det her, margarinen er, eller hvad? Ja, ja så forestiller den en lavere, prøv at lave lavere kommode, og så er alt det der margarine og... alt det der, yes. Apparat kører, og værsgo. Ding dong. Så lang tid tager det jo ikke. Altså, når jeg tænker mig at vælge margarine. Altså, det er jo ikke Føtex. Det er bare en lille købmandsbutik. Det er ikke nu, jeg skal sige replikken, eller hvad? Eller... Nej, jeg har, altså, damen i købmandsbutikken har en hund. Nå! Og det er sådan en hund, der godt kan finde på at gå. Nå, så er jeg kommet for tæt på, eller hvad? Ja, jeg tænkte, at den måske går fra. Der er en af jer, der gider være hund. Julie. Nej, Laura, kom du op og være hund. Du har helt sort på, det bedre. Så hvis disken er her, så sidder den altid ved siden af hende. Ja, værsgo. Ding dong. Så snuser hunden. Det var godt, ja. Det er nu dag. Ja. Det er mærkeligt, at han køber margarine. Der er ingen, der bruger margarine. Margarine bruger man simpelthen. Hvorfor gør jeg? Nå. Ja. Og værsgo. Ding dong. Nå, så er jeg herovre. Ja. Vent lidt, der er jeg herovre. Margarine, margarolle. Den hedder hynd. Hynde. Hynd. Hynd. Som en... Ja. Som en hynde. Som en... Altså som en pude. Pick up og værsgo. Vil du have en pose? Du kigger hele tiden ned på hovedet. Åh, nej, undskyld, jeg røg i den igen. Jeg troede, du var fordi... Åh, værsgo. Så, vent sit. Ja. Tak. Du spiser stadig margarine. Undskyld. Kan du lide hunde? Pick up og værsgo, Nicolas. Pigerne. Er kommet. Farvel. Du skal ud der jo. Der er du der, du kommer. Du skal være dør. Han kan ikke. Vi kan ikke, sådan kan man ikke. Vi kan ikke blive ved at arbejde sådan, hvis du dør. Fordi så ved Nicolas, hvor han er. Nicolas, skidt med det. Ja, men det. Værsgo. Goddag. Mm. Ja, det er margarine. Ja, der er ikke mange, der køber margarine mere. Nej, men det er fordi, at... ja... Det er jo plantebaseret, og jeg har også en hund, og vi er alle sammen blevet veganere. Værsgo. Tusind tak for det. Nicolas. Nicolas, jeg tror, det er vigtigt at få sagt replikken nu, måske. Ikke? Altså ligesom... Undskyld. Men skal ellers så... Vi kan behøver heller ikke filme det hele, Troels. Du behøver ikke filme det hele, så kan vi bare lige... Jeg tror, det kommer til at tage noget tid, det her. Det kender jeg godt, at nogle dage skal det bare være der, ikke? Nu har vi jo lige prøvet på den købmandsscene der. Det har vi gjort i snart, at det skulle være over halvanden time. Det er jo ikke den vigtigste scene i filmen, kan man sige. Men altså, det er også, så bliver den masseret, og det er der nogle spillere, der synes er rart, ikke? Det er sådan... Nej. Ja, er det jo... Ja. Ja. Det er bare fordi, nu vil vi gerne lige prøve igen. Nicolas kan ikke uden den, at du er der, hvor margarinen står på. Nej. Vi skal lige have den en gang til, ikke? Kan du ikke vende ryg til? Gider du ikke vende ryg til? Tak. Fedt. Værsgo. Er det kontant eller mobile pay? Betaler du kontant eller med mobile pay? Har vi aftalt det? Han skal jo betale, inden han går ud i butikken med varen. Ja. Alligevel. Ellers ville det være mærkeligt. I Sverige er det jo ikke gratis at gå ind i en købmandsbutik i Sverige. Jamen har de mobile pay i Sverige? Folk vil jo undre sig, hvis du bare går ud i butikken. Ja. Uden at betale. Mobile pay. Du skal bare være klar over, at det er ikke hele butikken, hvor der er dækning. Du skal gå derover. Pigerne er kommet. Bip. Så skulle den være gået igennem. Så tjekker hun det. Det gjorde hun altid tjekket. Nå, tjekker du lige. Ja. Jeg bliver nødt til at gå. Hey, hund. Sæt dig. Sæt dig der. Ja. En hund. Nej, så er jeg jo ikke op. Hey.
Er det blevet sagt tak? Tak. Tak. Den er der da, tror jeg. Kan vi ikke lige tage det en gang til? Nej, det er ikke det. Vi har også, når vi skal optage den noget tid. Men det er sjovt. Nu tager vi den helt fra toppen af. En gang okay, til. Men, hvad skulle hun? Ja, hun... hun. Troels, kan du være hund? Ja. Ikke? Kan du lige komme og være hund? Kom, så. Vi tager den lige en gang til. Ja.